Mit navn er Emma, og jeg arbejder som anden styrmand på DFDS. Jeg skal holde jul til søs i år. Vi skal vel have julemad. Det plejer man i hvert fald at få, uanset hvor man er henne i verden. Og så er der julegaver for rederiet. Hej, jeg hedder Thomas og er kaptajn på Vuxi Maersk. Vi har allerede haft gang i juleforberedelserne et stykke tid. Vi har blandt andet taget et julefoto med hele besætningen. How does it look? It looks fine. Og det foto har vi brugt til at sende julehilsner til rederiet og til vores venner og familie. Jeg har fået en julestjerne af min mor. Jeg var ellers ikke meget for at give mig den med. Jeg kom til at krølle den, da jeg skulle på arbejde. Men jeg har den herinde, så det kan føles lidt som jul alligevel. Jeg tænker, at det er nødvendigt, fordi jeg sejler mellem Holland og England. Brexit kommer nu her efter nytår, så der er rigtig meget pres på, at der er sådan nogle ting, der skal til England, før at de åbner op for deres nye toldregler. Det handler også for andre skib, så kan det handle om julegaver, der skal frem på markedet. Jeg tænker, at det er nok noget, som folk sætter pris på, uden at vide det, at vi er med til at hjælpe til med de ting her. Coronakrisen i 2020 har tydeligt gjort, at søfarerne er vigtige, essentielle arbejdere, der ikke kun sørger for, at julegaverne kommer frem til tiden, men også at der er fyldt op på hylderne i supermarkederne og på apotekerne over hele verden. Glædelig jul!